På et grundkursus i EFT, som jeg holder op i øjeblikket, hvor jeg tager små grupper ind og kører det over nogle aftener, så lærer man helt basalt, hvordan man arbejder med EFT og andre meridianteknikker på en hensigtsmæssig måde, så man kan klare egne og andres problemer på en let og effektiv måde. Og da det bliver holdt over nogle aftener, bliver der mulighed for at arbejde med nogle af sine egne problemstillinger, hvis man har fysiske problemer, sygdomme, smerter, følelsesmæssige problemer, traumer, fobier eller lignende, kan vi fjerne og lære at fjerne på hinanden. Og hvis der er begrænsende overbevisning, der hindrer en i at opnå den frihed og glæde i livet, som man ønsker. Så der bliver mulighed for, fordi det bliver kørt over et par aftener, at få lidt hjemmearbejde med i form af måske at bruge 5-10 minutter om dagen på at banke på en større problemstilling, så man så kan se, hvordan går det så næste gang og korrigere det, så man vil både lære teknikken og få noget praktisk og positive resultater ud af den selv, og dermed opleve på egen krop og sind, og at det virker.